Hej, Chase. Jeg troede, at tunnelen ville være flottere, når nu Blackwell er så rig. Den er ikke færdig, vel? Blackwell holdt helt op med at bygge efter skandalen. Nå ja, hvad var det lige, der skete? Hvad? Har du været på ferie i 2 år, eller hvad? Ikke helt. Blackwell vil bygge det her kæmpe store lejlighedskompleks med shoppingcenter og det hele i Bluebell National Park. Men så finder de et eller andet sjældent æren deroppe, så byrådet stopper ham. Der havde han allerede brugt millioner på at bygge Blackwell-broen, som forbinder parken med byen. Det må da virkelig have været pinligt for ham. Må ikke. Han tog det ikke pænt. Han svor aldrig at bygge noget igen. Nå, vi må være stille. Jeg venter her og holder motoren tændt. Du løber op og snupper sagerne og kommer så ned igen. Okay. Okay, Chase. Lad være med at tage noget alt for værdifuldt. Bare find noget, der skinner. Hvor vil jeg gemme min boks, hvis jeg var en hemmelighedsfuld milliardær? Ja, selvfølgelig. Chase, der kom pludselig nogle fyre, som er efter mig. Jeg forsøger at lede den væk fra dig. Skynd dig! Okay, jeg snupper tingene og smutter. Så er der kun et lag tilbage, der beskytter boksen. Der kommer nogen. Sesam, sesam, luk dig op! Eller hvis du er allergisk over for nødder, så bare luk op. Wow! Det ligner rigtig mange penge. Det undrer mig ikke, at Vinnie var interesseret i det her sted. Hvem er du? Indbrudstyven flygter. Vi følger efter ham.
kan se ham. Han slipper væk. Sikkerhedsvagt 2, sæt efter ham. Afsted. Lad ham ikke slippe væk. Hurtigere.